Jeg hedder Annie, og jeg er med i menighedsrådet. Det har jeg været i knap et år. Det har været spændende og interessant, og en helt ny verden faktisk, der har åbnet sig. Min tilgang til kirken, den er nok mest på det kulturelle plan. Jeg har altid været meget glad for kirker, for kirkerum og for kunsten, som er i kirkerne, og ikke mindst kirketekstiler. For nogle år siden, der besluttede menighedsrådet, at man skulle have et nyt antipendium. Det er det klæde, som hænger foran alteret. Og Rikke Salto, som er designer, hun har taget udgangspunkt i kirkerummets farver, og man kan tydeligt se, at farverne fra altertavlen er ført videre ned i antipendiet, hvor det på midten danner et kors. Helle Trolle, som er væverske, har vævet dette smukke kunstværk, som i 2024 er blevet en del af kirken. Når man kommer ind i kirken og står hernede i den anden ende og kigger op imod, så ser man rigtig helheden af altertavlen og antipendiet. Og det er virkelig et smukt syn. Jeg er meget stolt af, at vores gamle kirke, som blev bygget i middelalderen, har fået så smukt et stykke moderne kunst.